Hej, jeg hedder Holger Skov Rasmussen og er borgmester i Lolland Kommune. Jeg vil prøve at give et bud på nogle svar til nogle spørgsmål, jeg får omkring EU. Og det første spørgsmål, jeg har fået, det er, hvordan bliver EU brugt i hverdagen i det kommunale arbejde? Nu er det ikke sådan, at EU fylder i hverdagen i det kommunale arbejde, men vi har faktisk herfra vores geografiske placering. Lolland, der har vi faktisk nogle samarbejdsflader med EU. Jeg sidder blandt andet selv i Interreg 6A, som er en uddeling af EU-midler, fondsmidler, hvor de er givet med samarbejde mellem dansk og tysk side. Derudover så er vi jo på Lolland i gang med at skal etablere den her Femern-forbindelse, hvor byggepladsen er på Lolland. Og der er Femern-forbindelsen en del af EU-fondsmidler også, og finansieringen kommer også fra EU, cirka 20% af de samlede midler. Og om vi har et samarbejde med de danske parlamenter i, eller medlemmer af Europaparlamentet. Ja, det har vi i høj grad. Jeg kommer i kvæg min funktion af at være formand for Femern-Bælt-komiteen, som er dansk-tysk samarbejde, og det at være formand for Femern-Bælt-development udover min borgmesterpost, så har jeg rigtig meget kontaktflade med Europaparlamentet, og specielt de danske medlemmer, men også svenske og tyske medlemmer, fordi at vi snakker i den kontekst omkring fondsmidler og det nye Europaprogram, der skal ske i den kommende. Der kommer sikkert et nyt Interreg-program. Og det ser ud til, at det vil man afskære blandt andet området Sjælland og Slesvig-Holstein eller Ost-Holstein i Tyskland fra at være en del af det fælles europæiske program, grænseoverskridende program, og simpelthen lave det oversøisk på grund af, at der er vand imellem. Men vi bliver jo fast forbundet med tyskerne på den anden side, så derfor så er samarbejdet med de danske medlemmer og de tyske og de svenske medlemmer utrolig vigtigt. Hvordan er det at være den første kommune i Danmark, alle flygtningene mødte dengang, da de gik på motorvejen i 2015? Ja, det var en utrolig spøjs og speciel oplevelse, og det var også en oplevelse, hvor man siger, det tænker man. Det var ikke noget, som jeg som borgmester overvejede overhovedet kunne ske, men det skete, og vi så hundredvis, tusindvis af flygtninge, som kom helt fra Afrika og Syrien, at de forsøgte at komme ind i Danmark og videre til Sverige. Og det var en spøjs oplevelse for os, for Lolland, at det var en situation, som der var i hvert fald de første dage utrolig svære at håndtere. Jeg synes godt nok, at lokalbefolkningen håndterede det rigtig, rigtig godt. Og det gjorde politi og myndigheder også. Men der var lige to døgn, hvor alt var præget af kaos. Og nu ser det ud til, at vi har fået styr på, hvordan vi skal håndtere en sådan situation en anden gang. Jeg har som ikke, hvad mener du, altså det spørgsmål jeg får nu, det er, hvad mener du har været et overset emne i EU-valgkampen? Jeg synes faktisk, man har været inde på nogle emner, men jeg synes generelt, EU-valgkampen har været overset i forbindelse med, at folketingsvalget også ligger så tæt på, som det nu gør. Så har EU ikke fået lov at fylde så meget, men kvæg, at man har nu i to år set på England forsøge på at melde sig ud af Europa, og Brexit, hele emnet omkring det, har betydet faktisk, at folk har fået meget mere fokus på det. Jeg har i hvert fald mærket, at i dagligdagen, der lokalt befolkningen spørger rigtig meget ind til EU, og nu er jeg jo ikke selv EU-politiker, men har der dog en lille smule styr på emnerne. Og en af de ting, der har fyldt hernede på Lolland, det har været grænsekontrollen. Den har selvfølgelig fyldt lidt, men den har været unuanceret i forhold til EU-valgkampen. Og kun drejer sig om, kommer der kriminelle over, eller kommer der ikke kriminelle over. Men det er meget, meget mere nuanceret, grænsekontrollen. Og hvis man vil være en del af et fællesskab, så tror jeg, at man skal kigge på, om hvordan man håndterer en grænsekontrol fremover. Derudover så tænker jeg, at man stadigvæk har forsømt i EU-valgkampen at fortælle om, hvad er egentlig EU's opgave. Altså den menige borger derude har svært ved at håndtere så stort et emne som Europa. Hvordan får man det tættere på i dagligdagen? Men man kan sige, at der er ikke noget, der er skidt uden det er godt for noget. Altså at Brexit er kommet, det har faktisk fået befæstet folk om, at der er måske et eller andet, jeg skal sætte mig lidt mere ind i, end som så.
Personligt synes jeg ikke, det hvor vi er nu, at flygtning... det spørgsmål, jeg får nu, det er, hvor stort er flygtningeproblemet reelt? Og her, hvor jeg sidder på min post som borgmester i Lolland, der har vi faktisk ingen problemer med flygtningen. Vi er faktisk glade for de flygtninge, vi har fået. Vi har været dygtige til at integrere dem. De er attraktive for vores arbejdsmarked. De vil jo rigtig gerne en hel masse, langt de fleste af dem. Så derfor, når vi så også samtidig mangler arbejdskraft i lokalområdet, jamen, så tænker vi faktisk, de kan være en styrke. Hvordan det ser ud for andre kommuner, der er rigtig mange, der gerne vil italesætte flygtningeproblemet, og det er selvfølgelig også et problem, når der vælter 20.000 ind over grænsen på kort tid. Men når vi får det i de mængder, vi får i øjeblikket, så tænker jeg, at så bør vi som land kunne håndtere den opgave. Jeg synes, problemet er meget lille i øjeblikket, og at det fylder for meget i debat, både i EU og i folketingsvalgkamp. Så står jeg og spørger, hvad får Maribo EU-støttekroner til? Jeg vil hellere vende spørgsmålet og sige, får Lolland EU-støttekroner til? Vi er faktisk med i nogle af de her Interreg-projekter, hvor vi har noget kultur på tværs af grænsen mellem Tyskland. Der er også noget omkring museer, der er noget omkring uddannelsessystemer, vi forsøger at koble sammen med tysk side, hvor vi får de her Interreg-midler til. Fordi vi ser faktisk, herfra hvor jeg sidder, der ser jeg faktisk Maribo og Lolland specielt som en del af en ny region, når vi får den her Femern-forbindelse. Faktisk så bliver min nærmeste borgmesterkollega, det bliver faktisk borgmesteren i Burg på Femern, når først Femern-forbindelsen står færdig. Så derfor så kommer vi præcis her, hvor vi er geografisk, til at stå i en meget gunstig position, hvor vi faktisk har lige langt, om vi skal tage til København eller vi skal tage til Hamburg. Der er afstanden faktisk lige lang. Så derfor så er det arbejde, vi er gået i gang med, og det, hvor EU støtter op omkring hele regionen, det er utrolig vigtigt for os, og det er også derfor, jeg tidligere nævnte, at Interreg-programmet for den kommende valgperiode i EU, den er utrolig vigtig for os, fordi det er det, der får os til at samarbejde med den tyske side. Hvis vi skal give alle pengene selv, og at EU ikke er med på banen, jamen, så bliver det bare sværere at håndtere. I Sønderjylland, der er der et tæt samarbejde på tværs af grænsen til Tyskland. Har I også det på Lolland? Nej, det har vi nemlig ikke, men det tænker vi faktisk bliver en del af fremtiden. Så vi spejler os jo meget i den dansk-tyske grænse derovre, hvor de faktisk også har fælles sprog. Vi har her på Lolland faktisk begyndt med tyskundervisningen tidligere, og i Tyskland nærmest, der begynder de også at snakke om, at de skal have det som et slags mulig valgfag på tysk side for at lære noget mere basalt dansk. Det er nok lidt sværere for sådan en stor nation som tyskerne at sige, nu skal vi også lære dansk. Men de er meget optaget af det samarbejde, vi har på tværs af grænsen. Det er et arbejde, som vi arbejder meget med i den der Femern-Bælt-komitee, hvor jeg er formand sammen med Reinhard Sager, som er regionsformand i Ostholstein i Tyskland. Og vi har faktisk lige afholdt en visionskonference med en masse unge mennesker til at give et bud på, hvordan skal regionen se ud, når snoren bliver klippet til den nye Femern-forbindelse mellem Danmark og Tyskland. Det giver os en masse muligheder, og dem vil vi selvfølgelig allerede nu politisk forsøge at få ind i trakten og så samarbejde om. Mærker I noget til grænsekontrollen i det daglige, og burde der ikke være helt åbne grænser i EU? Jo, det synes jeg faktisk. Vi mærker meget til grænsekontrollen. Der er selvfølgelig mange betjente, der står dernede. Jeg mærker det også meget, fordi nu kommer jeg jo tit over grænsen nede i Rødby Puttgarden og er til også over grænsen i Jylland. Men det der med minutiøst og kontrollere hver eneste lille meter af vores grænse, det er faktisk en umulig opgave, hvis man tror, at man kan gøre det med, at der er personale, der står op. Jeg er ikke tilhænger af, at vi ikke skal holde øje med vores grænser, men jeg tror, at med de midler, der bliver brugt på grænsekontrollen lige nu, hvor det viser sig i beregningerne, det er helt op til 1 milliard, der er brugt på de seneste 3 år. Vi har permanent i døgnets 24 timer 20 betjente stående nede ved grænsen i Rødby Havn, som kontrollerer pas på herre og fru Jensen. Og det viser sig, at det er kun 1 ud af 100.000 gæster, der rejser over grænsen, de stopper, som har et eller andet våben, eller har en hensigt, eller gør noget ulovligt. Og det viser sig faktisk, at de tal, man havde før, da man havde indlandskontrol, der stopper man faktisk meget mere. Det er også en af de nuancer, der ikke har været i den her EU-debat. Jeg tænker, at man skal have en eller anden form for grænsekontrol. Man skal have et større europæisk samarbejde omkring grænsekontrollen på de ydre grænser.
Og så skal den grænseoverskridende aktivitet, den skal jo samarbejdes med på dansk-tysk side. Hvis vi bare tager dansk-tyskland, så skal man jo samarbejde med myndighederne på begge sider, og så skal man jo ligesom prøve at sige, kunne det være på en anden måde, end det man gør i dag. Jeg tror ikke, det giver mening at have så mange betjente stående på to grænseovergange, når man så siger også, du kan jo sådan set bevæge dig over grænsen på sø. Jeg er aldrig blevet stoppet, jeg sejler jo i min fritid. Jeg er aldrig blevet stoppet, når jeg sejler til Tyskland. Der er også mange grænser over i den dansk-tyske grænse ved Jylland, hvor der heller ikke er kontrol. Der kan man sådan set bare gå igennem. Så derfor så er det symbolpolitik, at der står så mange mennesker ved to overgange. Jeg tror, i forhold til, om Brexit kommer til at påvirke Maribo, nej, det tror jeg som ikke direkte. Jeg tror, det kommer til at påvirke Danmark som land, men ikke Lolland som egen. Vi har selvfølgelig en rigtig stor eksport. Vores mange private virksomheder eksporterer varer også til England. Jeg tænker på, at der bliver sikkert fundet løsninger på det fremadrettet, men generelt så tror jeg, at England mister mest, eller Storbritannien mister mest på det her, og Danmark vil selvfølgelig også miste, men jeg tror, at Europa mister som helhed, og vi har brug for det her samarbejde. Men Brexit er og må jo være den eneste rigtige løsning, når englænderne ikke vil være med. Jeg går ind for mere samarbejde på tværs af grænserne. Hvad kan jeg som almindelig borger gøre? Altså, jeg er personligt pro-europæer, det siger jeg også til min befolkning på Lolland, fordi jeg tror faktisk, hvis man laver en folkeafstemning på Lolland, så tror jeg faktisk, at jeg vil tabe. Jeg tror faktisk, at jeg vil tabe, som valg. Rigtig mange af vores borgere synes, at EU er rigtig langt væk. Og formidling over til dem, det kan jeg jo kun gøre. Jeg har jo selvfølgelig en stor stemme som borgmester, og fortæller også, at det at være med i et samarbejde, og specielt i et fællesskab, jamen det får man jo ikke noget ud af at melde sig ud af. Man får netop mere ud af det, hvis man går konstruktivt ind i samarbejdet. Jeg prøver at skære det sådan lidt ud for den almindelige borger på Lolland, så sige, hvis du er medlem af badmintonklubben, og du er utilfreds med den der tid, du får til at spille badminton på, jamen så nytter du ikke noget at melde dig ud af klubben, for så får du slet ikke nogen tid. Så skal du netop gå ind i bestyrelsen og så sige, at vi skal have lavet om på de her tider her. Så jeg går ind for arbejde samarbejde på tværs af grænserne, og derfor så skal vi også fortsætte det arbejde samarbejde, vi har med tyskerne på den anden side, og derfor håber jeg også, at Interreg det kommer til at fortsætte. Ja, som jeg lige sagde, hvordan er stemningen på EU på Lolland? Er folk glade for det? Ja, jeg tror, de bliver mere opmærksomme på det med Brexit. Jeg tror ikke nødvendigvis, de er glade for det, men de tror, at de er noget derhen, hvor de tænker, at det er nødvendigt med det her samarbejde. Vi kan ikke bare tage det bedste for EU og så sige, nu får vi lov at eksportere vores varer til EU, og Europa skal købe vores varer. Og så hvis vi er meldt ud, så kan vi selv vælge, om vi vil købe varerne fra Europa. Sådan tror jeg, at den bevidsthed den er gået op for befolkningen, at vi er en del af noget større, og det kan vi ikke bare melde os ud af. Og når man er del af et fællesskab, så er der også nogle ting, man er tilfreds med, og så er der også nogle ting, man er utilfreds med. Og sådan vil det være. Sådan er det jo også at være en del af et fællesskab lokalt. Der synes man jo også, at det som den lokale bestyrelse, om det er så boligforeningen eller det er idrætsklubben, jamen det som de beslutter, det synes man skulle være anderledes. Og sådan er det jo, men i sidste ende, så er der jo et flertal, der beslutter, hvordan det skal være. Men jeg synes, at, og det synes jeg også valgresultatet viser, der er langt flere på Lolland, der er ved ude stemme til EU-valget, og det har været positivt, og det har det også været i hele landet. Så det tror jeg, det er bevidstheden om, at EU er vigtig, men det er ikke nødvendigvis sådan, at folk er super glade for det, men de er i hvert fald der, hvor de tænker, at et samarbejde er nødvendigt. Hvad synes du, der er det bedste ved EU? Jamen, det er simpelthen samarbejde. Så kan man jo så sige, at skal EU blande sig i alt? Der er nogle nuancer i nogle ting, som EU har påvirkning på, hvor jeg tænker, nu er de for langt ude. Men i forhold til det velfærdssamfund, og det samfund, som Danmark og specielt de skandinaviske lande har bygget op, det tror jeg er vigtigt for at sige, at det EU, vi skal skabe i fremtiden. Den måde, som vores samfund kører, det kan vi jo kun være med til at præge, hvis vi er med ind omkring dem. Og jeg synes, EU arbejder i den rigtige retning, selvom de har en stor berøringsflade. Men først og fremmest, så var EU jo, og den europæiske union er jo startet i sin tid
med det europæiske fællesskab som et fredsprojekt, for ikke at have alle de krige, vi havde i Europa, og så for at drive en eller anden form for samhandel og aftaler på tværs af landegrænser. Og det synes jeg faktisk, de er lykkes med. Jeg synes faktisk, at der er fred og ro og fordragelighed, og at man har et fællesskab, man kan mødes i og snakke konstruktive løsninger. Så har vi alle de her nationalstater, som har individuelle løsninger på deres problematikker, men der kan vi ikke beskytte Danmark ved ikke at være med i EU, så derfor så er det bedst at være inde i fællesskabets rum for at præge retningen. Så det, at vi er i et fællesskab, det er sådan set måske det allerbedste. Bliver Femern-forbindelsen set som en god ting i Maribo, Lolland? Man har efterhånden hørt så meget forskelligt om den bro. For det første så er det ikke en bro, det er en tunnel, og den starter de faktisk byggeriet fuldstændig for alvor på her i september 2019. Der går de 1000 første mand i gang med at bygge anlægsfabrik. Den skal lave de her elementer, som skal sænkes ned på Østersøens bund. Og man går i gang med at etablere den havn, som der skal bygges. Et kæmpestort havneanlæg, som skal bygges. Og de penge er bevilget. Og der er slet ikke hverken fra dansk eller tysk side nogen tvivl om, at den her tunnel den bliver bygget. Faktisk så glæder de sig til det på tysk side også. Stemningen er rigtig god dernede. Det ved jeg kvæg af. Jeg kommer rigtig meget dernede. De er meget positive omkring forbindelsen, og de ting, man hører fra tysk side, jamen det er primært færgeselskabet Scandline, som selvfølgelig har en stor interesse i, at den her bro bliver forsinket, fordi de har faktisk monopol på den her overgang, transportkorridor, som Femern Bælt-forbindelsen den er. Og det vil sige, at de kan næsten selv sætte takster og priser på det her. Så Femern-forbindelsen den bliver set på Lolland som en rigtig, rigtig god ting. Vi venter med spænding. Hvis der var en folkeafstemning på Lolland omkring, at vi skulle have en Femern-forbindelse, ikke skulle have, så tror jeg faktisk, at 99 ud af 100 ville stemme for, at det skal vi selvfølgelig have. Og vi har meget store forventninger til, at vi bliver et centralt punkt, at Lolland bliver et centralt punkt mellem to metropoler, København og Hamburg, og et centralt punkt mellem Skandinavien og Europa. Det giver os nogle helt nye og unikke muligheder, og det glæder vi os til at forfølge. Lolland havde den laveste stemmeprocent til EU-valget. Hvorfor tror du, det er tilfældet? Ja, jeg tænker et eller andet sted, at det er også noget med, hvordan er befolkningen sat sammen? Hvad er uddannelsesbaggrund? Og der er rigtig mange andre forskellige årsager til det. Vi har altid haft en lav stemmeprocent her på Lolland til EU-valget. Det har vi jo sådan set også haft til mange af de andre valg. Vi kæmper med det dagligt for at få folk bevidstgjort, men jeg tænker først og fremmest, så må man jo spørge valgforskere om, hvordan det kan være. Men jeg tror, at EU ligger fjern for mange af vores medarbejdere, de mennesker, der bor på Lolland, som måske arbejder i produktionsvirksomheder, eller ikke har daglig berøring med Europa, som man måske har lidt mere i de større byer. Hvad bringer fremtiden for Maribo og Lolland? Jamen fremtiden den er allerede helt vildt i gang, og det kan vi mærke, fordi at kommunen Lolland er jo i forhold til Femern-forbindelsen dem, der har myndighedsopgaven med at godkende hele det projekt i forhold til det, hvor det lokalt skal opføres. Og det arbejder vi benhårdt med. Vi har et fantastisk samarbejde både med Transportministeriet, Femern AS og de konsortier, som nu skal bygge det her. Og det er allerede godt i gang, og det vil sige, at i de kommende 10 år, der får vi faktisk på Lolland tilført 50.000 årsværk. Det er cirka 6.000 arbejdspladser om året, indtil forbindelsen står færdig. Og det vil sige, at de næste 10 år, der bliver Lolland jo sådan set beskyttet også af en eventuel lavkonjunktur. Der vil være vildt gang i byggeriet, der vil være vildt gang i håndværker, og det vil sige, at der er arbejde til alle, der kan og vil her på Lolland. Der er også arbejde til dem, der synes, at de skal prøve noget nyt, og det giver dem en mulighed for at være i hvert fald sikre på arbejde i de kommende 10 år.
Og så efter de 10 år, så er det jo sådan set også, at så er Lolland placeret i en ny geografisk position, og der er jeg også ret sikker på, at den nye geografiske position med en time og et kvarter til København på tog og skinner og på asfalt sammen mod Hamburg, jamen så giver det også nogle muligheder for, at man kan bruge Lolland som en central placering i forhold til bosætning eller virksomheder, fordi at faktisk er Tyskland jo det område eller det land i verden, som vi eksporterer allermest til. Faktisk 38% af vores samlede eksport går til Tyskland, og det skal fremover henover Lolland. Kunne man forestille sig et kommunalt samarbejde på tværs af EU-grænserne for at hjælpe klimaet, for eksempel genbrug? Ja, det kunne man faktisk sagtens. Nu vil jeg ikke kigge så meget på genbrug, men vi kigger faktisk allerede på det her, fordi en af de målsætninger, vi har på Lolland, det er faktisk at for det første at se, om vi kan blive CO2-neutrale. Vi er faktisk den kommune, der muligvis producerer allermest vedvarende energi per indbygger i forhold til andre kommuner i Danmark. Det samme er de på den tyske side. Og vi snakker faktisk i den visionskonference, vi lige har haft, og det vi snakker med vores tyske partner om, det er jo de to regioner, altså region Ost-Holstein, som ligger på den anden side, der går helt ned til Lübeck og næsten støder op til Hamburg, og så hele regionen Sjælland op mod København. Jamen, hvis vi kan blive det første region, der forsyner de to store metropoler med vedvarende energi, og samtidig også kan finde ind i et samarbejde om forudsætningerne mellem land og by, er ikke hinandens modsætninger, men hinandens samarbejdspartnere, både med en infrastruktur, der hænger sammen. Det bliver den mest grønne korridor nogensinde, og jeg kunne også forestille mig, at Femern-forbindelsen den skal forsynes med vedvarende energi, fordi det producerer vi efterhånden nok af. Så derfor så kigger vi rigtig meget på den vedvarende energi, hvordan den skal bruges, de tekniske systemer omkring det her, og det har et stort fokuspunkt for Lolland, og det ved jeg, det også har for København, og det har det også for Femern AS, så vi kigger meget ind i den dagsorden. Hvem bestemmer, hvilke projekter, der får støttemidler? Ja, men det gør jo, hvis vi snakker de helt store infrastrukturprojekter, så er det jo sådan set nede i EU og sammen med den danske stat, når vi snakker Femern-forbindelsen. Men støttemidler til de her Interreg-programmer, der er det faktisk det her Interreg 6A-udvalg, for jeg blandt andet sidder i selv, hvor vi kigger ind i, og det er jo samarbejde, der foregår mellem det kan være uddannelsesinstitutioner, universiteterne på dansk-tysk side, det er politikere på dansk-tysk side, det er erhvervsfolk på dansk-tysk side, der går ind og så siger, jamen, hvor er det, vi tænker, at de her støttemidler kan bruges bedst muligt. Så det er faktisk det, der bliver besluttet. Jeg tror faktisk, i den seneste periode og det her Interreg 6A-program, der har vi faktisk uddelt omkring 700 millioner i Region Syd, Region Sjælland og i Slesvig-Holstein til rigtig mange forskellige projekter. Og noget er det selvfølgelig blevet til mere end andet, men det har i hvert fald styrket det her samarbejde i hele den her region. Det er jeg ikke i tvivl om. Hvornår kører den første bil over Femern, eller igennem tunnelen? Det gør den efter planen i 2028. Jeg har sådan lidt kægt sagt det, at for os der er det jo vigtigt, at det her byggeri går i gang. Når vi får alle de her mange arbejdspladser på Lolland, jamen så må byggeriet for min skyld sådan set godt vare evigt. Men det bliver et vigtigt infrastrukturprojekt, og jeg er faktisk sikker på, at sådan som tidsplanen ser ud lige nu, så er jeg ret sikker på, at det bliver 2028. Men om det bliver 29 eller 30, det lever vi sådan set også med. Jeg håber i hvert fald bare, at jeg når at kunne komme igennem den her Femern-tunnel, og det er jeg ret sikker på. Hvad kalder tyskerne Femern-forbindelsen? Lollands-forbindelsen, spørgsmål. Eller kalder de den Femern-forbindelsen eller Lollands-forbindelsen? De kalder den bare Femern-forbindelsen på tysk, så der er ikke, de har ikke så mange andre ord for det. Jeg tror, de er glade for, at den hedder Femern-forbindelsen, fordi at det er jo et tysk sted, og det hedder jo også Femern Belt derude, og vi andre kalder det daglige Østersøen, og Østersøforbindelsen kunne som man også hedde, men Femernforbindelsen, den gør den mere nær, og så det har jeg det rigtig fint med, den hedder. Det var de spørgsmål, der var til mig, og som jeg har valgt at svare på. Jeg håber, I kan bruge det til noget derude, og glæder mig over, at der bliver sat fokus på Europa, og også hvad det betyder for
det mere nære lokalsamfund. Så tak for spørgsmålene. Thank you.